Christian, et par ord om kampen i dag. Jamen, vi kommer ud hårdt. 0-0 periode. Herlev var klar på det. Vi var klar på det. Vi så lidt anden i første periode. Anden periode stepper vi mere op og får scoret 4 mål. Vildt god anden periode. Så vi fortsætter med at spille en stor del af tredje periode, men lukker dem lidt ind. Vi skal være bedre til at spille hele 60 minutter. Vi er på vej hen imod det, og 6-2 sejr, det er helt sikkert godkendt i dag. Det virker, som om det fungerer rigtig godt på hjemmebane. Vi spiller rigtig godt. Vi spiller også rigtig godt på udebane. Vi skal bare spille i 60 minutter. Ja, de sidste to kampe har vi også været foran. Vi skal bare være gode til at holde føringen. Ja, vi skal bare fortsætte vores spil. Vi spiller rigtig godt, synes jeg. Ja, du har de sidste 5 sæsoner spillet i Frederikshavn. Hvordan er det at komme til Midtjylland? Det er fedt. Jeg kan virkelig godt lide det. Vi synes virkelig godt om byen og klubben her. Det er jo en klub af mange traditioner og stolte traditioner. Mange gode spillere igennem klubben også, så jeg er virkelig, virkelig glad for at komme herned og spille for Herning Blue Fox. Noget af det her momentum, som I ligesom har på hjemmekampen, eller for hjemmekampen i dag, hvordan vil I ligesom tage det med til Aalborg på tirsdag? Vi skal helt sikkert bare spille hårdt, spille fysisk. Det er vi rigtig gode til. Gode til at vende pucken og få pucken på mål. Vi er rigtig gode angriber og rigtig gode bakker, så vi skal bare spille vores spil. Jeg synes, vi gør det rigtig godt og fortsætter med at spille 60 minutter, helt sikkert.